Vi skal nu prøve at bestemme vinkelsum i en firkant med GeoGebra. Vi går op og vender polygonværktøjet og tegner en helt tilfældig firkant. Helt tilfældig er den så alligevel ikke, for det bliver til en trapez. Sådan der. Vi kan nu gå herop og følge, hvor punkterne ligger henne, og vi kan også følge ud af, hvor lange linjerne de er. Herop kan vi aflæse arealet af polygonen. Når vi nu skal ind og, og finde ud af vinkelsummen, så skal vi først lige indsætte vinklerne. Og det gør vi ved at trykke på sådan der. Sådan der. Når det er gjort, så kan I se, at alle vinklerne er sat ind. Vi går nu ned i inputfeltet hernede og skriver, ved at trykke på den lille boks der, A plus beta plus den der plus denne her. Altså de 4 vinkler herude lagt sammen. Og vi trykker nu bare Enter. Det står hernede som 360 grader. Og I kan nu se, at vi kan, hvis vi går op og vælger pilen heroppe, at vi kan rykke rundt på punkterne. Så kan vi prøve at danne et kvadrat. Ja. Sådan der, og det giver stadig 360 grader. I kan rykke vilkårligt rundt på punkterne, og det vil stadig give 360